som netop er en iPad, der ligesom fokuserer på interaktion og på aktiviteter osv., for at man ikke ender som ham, den ensomme gamle mand der. Så her har man adgang til tv, mad, venner osv., og det der ligesom ligger i det, det er, når du trykker på mad, jamen så det der kommer frem er, jamen, hvem laver mad i aften eller på fredag, eller hvad er der arrangementer osv., eller idéer til, hvad man nemt enten kan lave eller få fat i, hvis man ikke selv kan lave mad. Og det samme med spil og så videre er heller ikke ment som i et almindeligt computerspil, det kunne det også godt være, men det er også ment som, hvad der er af arrangementer og så videre. Så det er sådan sociale aktiviteter. En hjælpknap, hvor der, hvis man falder eller et eller andet, jamen så kan man trykke på den og få hjælp, så ringer man direkte op til vagtlægen, eller kombineret med nogle andre forslag til apps og så videre, kan brugeren få hjælp. Samtidig, det er jo bare sådan lidt løst kastet op med det her, en huskeliste for, hvornår man skal huske at tage sine piller, og altså alle de ting, der sådan indspiller i ens liv, gør man mere aktiv og brugervenlig, og ligesom, giver brugeren mulighed for selv, at være aktiv med sine venner og så videre, i stedet for at man bare havner bag fjernsynsskærmen i sofaen der helt alene. Det er det, der ligesom er målet for at holde folk mere aktive, sådan så der er kortere tid, hvor de er sengeliggende eller i kørestol og så videre. Ja. Jamen, så kan vi fortsætte en kombination af vores to udgangspunkter. Vi havde et udgangspunkt, der handlede om ensomhed, så havde vi et udgangspunkt, der handlede om bevægelse og motion. Begge dele for at øge livskvalitet og for at kunne blive længst muligt i sit eget liv, kan man sige. Ikke bare i eget hjem, men være herre over eget liv. Motionsdelen, så tænkte vi i en ældrelegeplads. Og hvad er det for noget? Det er ikke sikkert, det skal hedde sådan, men det er i hvert fald noget, hvor man går ud og får arbejdet med styrke og med balance, fordi det er nogle af de problemer, der er for mange ældre mennesker. Derudover så er den sociale funktion vigtig. Det skal være noget af det, der gør det attraktivt med en lille parkeringsplads til ens gangstativ, og man kan sidde og snakke sammen. Der er kaffemaskine, der også holder til stokken og overdækken, hvis det regner. Så man kan gå herover og styrketræne, lidt muskeltræning, klatre op, styrke både balance og styrke der, og karusel for balancen og vipper osv. Det er jo ikke sikkert, at det er sådan, det skal være, men det symboliserer nogle udfordringer, som skal være på det niveau, der matcher brugeren. Ikke? Så der vil også være en masse teknik i, hvordan skal vægtudveksling og så videre være i forhold til personen. Men det er der nogen, der er klogere end os, der må tage sig af. Men vi tænker meget, at det her med, at det kunne være hyggeligt at mødes i sådan nogle rammer, er egentlig pointen. Det skal være det, der trækker en derhen, mere end at nu skal jeg styrketræne. Og det kunne igen være, at man kunne finde ud af via den her app, hvem er der henne lige nu? Er der nogen, jeg kender? Er der nogen, jeg kunne tænke mig at snakke med? Og så videre. Ja, nogen vil tage over og fortsætte. Det kan jeg godt. Vi er ikke fået lavet skitser og sådan noget. Vi gik sådan lidt mere konkret til, hvad vores lokale sociale app skulle indeholde. Det, der var tanken i det var, at vi fik lavet en applikation, som downloadet, og hvor man ligesom via sin position i samfundet, altså sådan rent geografisk GPS-position, jamen så tilmelder man sig via den her app, så tilmelder man sig et nyhedsbrev eller tilsvarende. Så man får egentlig noget information ind helt automatisk, hvis man har den her app. Og det, der skulle være i det, var, at de ældre selv kan i deres sociale lokale netværk oprette nogle idéer, noget som de har lyst til. Er der nogen, der vil gå en tur i aften omkring søen? Og så ryger den ud til dem, som har tilmeldt sig det her. Den kommer helt automatisk til dem. Det er ikke noget, de i princippet kan fravælge, medmindre at de går ind. Så vi har snakket om, at der kunne være noget filterfunktion, hvor man siger, jeg vil gerne vide noget om gåture i lokalsamfundet, og jeg vil også gerne vide noget om osv. Så kunne man på en eller anden måde få filtreret de ting ud, som er interesse for. Men det er vigtigt, at det er den her push-funktion, altså at det kommer til en. Man kan ikke fravælge det, medmindre man afinstallerer det. Og det er også vigtigt, at det er lokalt forankret, at man går ind og siger, at jeg vil gerne vide, hvad der ligger inden for en radius af
5 km eller en radius af 20 km eller hvor meget man nu har af aktionsradius som person. Den her forpligtelse, som det nu bliver ved, at man får de her informationer, der kunne man jo så, hvis man tilmelder sig en eller anden gruppe, som siger, at vi spiller kort en gang om ugen, jamen så har man tilmeldt sig, ligesom man tilmelder sig et fodboldhold. Og i samme henseende, jamen, så melder man selvfølgelig fra, hvis ikke man kommer til fodbold. Den her vil selv registrere, om folk kan melde fra eller ikke melde fra. Hvis ikke de melder fra, jamen, så har der er en god mulighed for de andre i netværket. De ringer og siger, hey, hvad er der galt? Hvorfor kommer du ikke? Er du faldet og slået dig? Eller noget i den stil. Og det samme, vi snakkede lidt om, det Mark han var inde på tidligere med, hvis at personen falder, jamen det kan godt være, at fru Hansen egentlig gerne vil have, at dem i hendes lokale netværk kan se, at nu accelererer fru Hansen. Så vi må heller lige ringe til hende og høre, om hun har det godt. Så det lokale sociale netværk, som personen har, egentlig støtter op om den her person, hvilket vil give tryghed for personen. Og man så aflaster de sociale myndigheder i samme område. Det vil sige, at man kan egentlig også registrere, hvis nu Jensen han har en tendens til en gang imellem, så løber han hjemmefra, at hvis han lige pludselig geografisk er et forkert sted, han ikke burde være, så... Ja. Eller han på en eller anden måde siger, at det er okay, at nu er jeg med min søn ude og køre en tur, så han ligesom kan sige, at jeg vil ikke forstyrre det. Men man kan lave en masse muligheder for at slå fra og til, alt efter hvor åndsfrisk man nu er. Men den der, det er selvfølgelig også... altså man løber nemt ind i en overvågningsproblematik, men der mener jeg så, det mener vi jo, at hvis man kan vælge til og fra, at man selv har sat fluebenet, jeg vil gerne have I andre, I hører om det her, hvis det her det sker. Så vil det give en bedre forankring i lokalsamfundet. Ja. Det her, det skulle selvfølgelig kobles til de ting, som der også har været omtalt, altså, med hvad sker der i lokalsamfundet. Altså, det kan man også få af nyheder i dag, i form af, det står i avisen, eller det kommer i lokalradioen, at i aften er der teater, og der går det i biografen osv. Men det vil også være noget af det, man kunne få geografisk specificeret for en selv. Uanset om man bor i region Syd, eller i en eller anden bestemt, det kan være lokalradioen i Vejle eller et eller andet, som melder det her ud, jamen det har en eller anden afgrænset geografisk. Men det her, det vil være noget, som er mere flydende, da det er personen selv, der bestemmer, hvad vil jeg have informationen fra. Yes, det var sådan i store træk. I har noget med en bus også, og en ringklokke, dørklokke. Jamen det gik vi ikke så meget videre, men det faldt ud i anden runde. Men dørklokken, det er jo nede på sådan lidt, hvad kan man sige, det er meget konkret. Det er, hvis fru Hansen har mistet hørelsen, jamen så kan vi måske lave en Bluetooth-interaktion med hendes telefon, som hun højst sandsynligt har i lommen, hvis ikke hun er dement og har glemt, hvor den er henne. Ja. Så den enten vibrerer eller ringer, eller på en eller anden måde giver signal til hende. Man kan også sige lidt med, der var en anden gruppe, der havde noget med værdighed. Altså et eller andet sted, hvis man sidder derhjemme og ikke kan høre, og der kommer en hjemmehjælper hver dag og giver en forskrækkelse, eller man sidder med bukserne ned om knæene, der kan hjemmehjælpen jo også alarmere. Ja, signalere, nu kommer der. Ja. Der er også noget med en bus, det hedder Rynkeby eller et eller andet. Ja, men det var det her med at aktivere stærke ældre til at hjælpe lidt svagere ældre. Og sige, jamen er der nogen, der vil tage rollen med at være en form for facilitator eller koordinator for grupper af ældre. Og igen, så tænker vi lokalsamfund. Og for eksempel lave aftaler med dem om, det kan være spisning, det kan være kortklub, det kan være udflugter osv. Og så samle op. Og så på en eller anden måde skal der jo selvfølgelig være en uddannelse eller kvalificering af de her stærke ældre til at tage den rolle. Det kan være, at de skal have det store buskørekort. Det kan være, at de skal have førstehjælp, og der kan være mange ting i det. Men at det ligesom er dem, der er motivatorer, og det skulle der så være en eller anden bonuseffekt i. Vi har ikke helt regnet ud, om det var gratis tandlæge eller hvad det var, men et eller andet. Skal jeg cykle ind i bussen, så de kan være strøm til? Ja. Og så var der en sidste... Det var at lave en applikation, som egentlig bare var et forstørrelsesglas,
hvis man læste avis, eller hvis man sad og syede korsstæng eller tilsvarende. Ja. Flot. Super.